jeg blev selvfølgelig gal. Og jeg blev chokeret over, at anklagemyndigheden vælger at spilde ressourcerne på at gå efter en person som mig, som har været med til at få sat en forbryder, som rent faktisk har krænket et barn, i stævne, og han er blevet sigtet. Og man kan sige, derfor kan jeg slet ikke forstå, hvorfor at vi nu står i en situation, hvor det er mig, der igen skal igennem hele trædemøllen. Jamen, vi føler, det er rigtig vigtigt, at vi alle sammen ved, hvordan man skal agere på internettet. Den frifindende dom kunne jo efterlade befolkningen i en tro af, at det her det er lovligt. Og det er i medfører persondataloven ikke lovligt at offentliggøre den slags videooptagelser af mulige gerningsmænd på internettet.